I denne video skal vi se lidt på indmåling af lokomotiver. På samme måde som det er praktisk, at speedometeret på vores bil viser den rigtige hastighed, er det også praktisk, at hastighedsvisningen for de enkelte lokomotiver på modelbanen er korrekt. Specielt når man har automatik med små tolerancer, som her ved drejeskiven og skydebroen. Det er altså praktisk, hvis lokomotiverne opfører sig ens, således at de alle kan bruges i den automatiske afvikling af toggangen. Programmerne WinDigibet, Train Controller med flere forudsætter, at hastigheden er korrekt for de enkelte køretøjer, og der således tilbagelægges en bestemt afstand for en given hastighed og tidsinterval. Som eksempel vælger jeg at indmåle denne bagrej 194. Det første vi skal gøre er at finde makshastigheden og sætte den for lokomotivet. Vi slår op på Wikipedia for eksempel og finder makshastigheden. Og vi kan se at makshastigheden er mellem 90 og 100 km i timen. Vi vælger 90 km i timen. Makshastigheden sætter vi på vores central og den overføres til lokomotivet. Vi kan se, at makshastigheden står til 140 km i timen. Den sætter vi nu ned til 90 km i timen. Til målingen bruger jeg en rullestand, der er monteret med en SpeedCat fra KPF-celler. Denne kan registrere antallet af omdrejninger og kan omsætte det til en hastighed, på samme måde som en cykelcomputer. Data overføres via USB-kabel til WinDigibet. Så er vi over i WinDigibet, og her tilknytter vi SpeedCat'en som et nyt digitalt system. Vi finder vores bagrej 194 frem og vælger opmål køretøjet. Vi starter med at angive, at vi vil bruge SpeedCat'en til indmålingen. Herefter skal vi vælge en 3 eller en 15-punkts måling. Vi vælger 15 punkter, da det er den mest nøjagtige. Motoren har 228 køretrin. Det sidste trin svarer til makshastigheden, altså 90 km i timen. Vi måler ikke hastigheden for alle 228 trin, men kun for hver 15. køretrin. Der interpoleres mellem målingerne. Vi starter med at tjekke makshastigheden. Vi kan se, at vi kører hastigheden op nu. Og vi kan se, at vi kommer op på de 90 km i timen. Derefter kan man måle baglæns. Den er tjekket, den er ok. Nu sætter vi makshastigheden til 90 km i timen på de to grafer frem og tilbage. Så er jeg alt klar til målingen. Det tager i alt 6-7 minutter. Vi trykker på start. Vi gider ikke at vente i 6-7 minutter, så vi kører videoen hurtigt. 7 gange hastigheden. Så er vi halvvejs med fremmålingen, og det går hurtigt opad.
fremmålingen blev færdig og har dannet en nydelig kurve. Efter en kort pause er der retur målingen. Begge målinger er nu færdige, og vi gemmer hastighedsprofilerne. Vi laver nu en lille simpel test af indmålingen. En målevogn er hægtet efter lokomotivet, og vi prøver tre hastigheder, 25, 50 og 75 km i timen. Vi kan så aflæse hastighederne på målevognen, og så, som det ses her, passer det okay.